Hvad er de to første plader for noget? I det forrige kapitel gav et par længere følgercitater nogle vinker om, hvad det var, Alice Cooper havde i tankerne, da de lavede deres første ting. Ligesom et par stikord blev givet i mit tidligere skrift, Historien om Alice Cooper. Dette kan dog ikke betragtes som en udtømmende beskrivelse. Pretty for You og den efterfølgende Easy Action var den foreløbige sum og kulmination af de foregående 5 års idéudvikling. Følgelig lå der en mangfoldighed af visioner og intentioner gemt deri. Det ville langt overskride rammerne for dette arbejdes omfang og muligheder at trænge helt til bunds i 2 så dybe og subtile værker. Men i nærværende kapitel vil vi gå et lille stykke af vejen, om ikke at kortlægge havbunden, så dog stikke en tå i vandet. Alene hvor man rent stilistisk skal placere denne musik, hvilke andre grupper eller plader den kan minde om, kunne give stof til en hel bog. Især Pretty for You er der blevet gjort mange mere eller mindre vellykkede forsøg på at få sat på rette hylde, hvad der i bund og grund er umuligt med en så sprælsk og til alle sider strittende plade. Mange skribenter har talt om psykedelisk rock og syre rock. Nogle anser den for en tidlig heavy metal-plade. Andre mener, den foregriber punken. Hyppige sammenligninger er Pink Floyd, Mothers of the Invention og The Doors. Andre har sammenlignet med 13 Floor Elevators. Nogle mener at høre reminiscenser af The Fox og Love. Wally Gator mener at høre en musik, som er i samme boldgade som Arthur Brown og Spooky Tooth, men så, til forskel fra disse, underlagt Zappas indflydelse. Mike Reed mener at høre en New Wave-plade 10 år før New Wave-bevægelsen, og hævder, at trods de forskel i art og tendens, som han gerne vedstår foreligger, så foregriber denne plade ifølge Reed ikke desto mindre Gary Numan, B-52s og Devo. Stuart Smith skriver, et gespenst fødes for at snige sig afsted ved Frank Zappas side. Med blikket vendt mod Detroit, koges en krasbørstig bryg af Mitch Ryder, The Stooks og MC5. Tilsættes den psykedelia og en lille slat Black Sabbath. Og så, voila, du har den første inkarnation af Alice Cooper, som er Pretty for You. Det er ikke, hvad Raven Shattuck hører. For ham er det dominerende element de psykedeliske præg, som han sammenligner med tidlig Pink Floyd og 13 Floor Elevators. I en delvis beslægtet ånd skriver Graboids, tag en knivspids Alice Cooper og rør den sammen med en betydelig mængde Captain Beefheart og Frank Zappa. Og tilsæt en lille slat Gentle Giant, så har du Pretty for You. Steven Sly opremser en smule psykedelia, en smule metal, en smule garagerock, og som de fleste andre på det tidspunkt, en mærkbar Beatles-indflydelse.
Nogle af numrene minder mig om tidlig Pink Floyd. Blandt de hyppigst nævnte sammenligninger er de tidlige Pink Floyd. Som en kuriositet kan det nævnes, at Alice Cooper og Pink Floyd faktisk mødte hinanden på et tidspunkt i denne periode, følte sig stærkt på bølgelængde med hinanden, og at der endnu var en historie i omløb, der gik ud på, at der eksisterede en telepatisk forbindelse mellem Syd Barrett og Glenn Buxton. Opsummerende kan man sige, at der er et tidstypisk sentræsserpræg over denne musik, der gør det mere eller mindre oplagt at sammenligne med alle, der satte tidens lyd. Men samtidig står Pretty for You dog også lidt for sig selv. Der er delte meninger om den. Nogle mener, at den er fantastisk og et gennemført mesterværk. Andre synes, den er langt ude, skrubskør og har en Beatles på for meget syrelyd. En siger, at den plade redde hans liv. En anden, at den er direkte vanvittig. De fleste af numrene giver overhovedet ingen mening, og dem, der gør, er simpelthen for tåbelige. Citat slut. Et enigt dommerpanel finder man ikke. Ikke engang blandt Alice Cooper-fans. Blandt disse ser nogle den som en storslået begyndelse, der viser en utrolig kreativitet og opfindsomhed hos gruppen i de tidlige dage, mens andre ser den som noget, der udelukkende er af historisk og samlermæssig interesse for den, der gerne vil vide, hvordan det hele begyndte. Ronald Sullenberger hævder kategorisk, at den ikke er særlig god, og kun rummer 2-3 hørværdige numre, mens Greg Prevost mener, at det er en af de bedste plader, der nogensinde er lavet. En række lidt mere besindige pladesamlere støtter op om det ganske fornuftige synspunkt at lære pladen grundigt at kende, før man fælder sin dom. Duran Popochak kalder det den mærkeligste plade, han nogensinde har hørt. Hævder, at den er dårligt produceret, og betvivler, at instrumenterne overhovedet var blevet stemt. Men udråber den derefter til et mesterværk, man ikke kan undgå at komme til at elske ved tiden. Wally Gator er glad for, at han først på et ret sent tidspunkt opdagede pladen, og ikke ved sin første gryende interesse for Alice Cooper, fordi han dengang næppe havde fået noget ud af den, men at han, da han endelig stiftede bekendtskab med pladen, blev vild med den, velvidende, at den 10 år tidligere ville være gået fuldstændig hen over hovedet på ham. I modsætning til flertallet, mener en skribent, der kalder sig Music Man, at det slet ikke er så anderledes end det senere Alice Cooper, som det ofte hævdes. Lidt mere psykedelisk, knap så tungt og hårdt, og uden den lyd, Bob Ezrin skabte, men ellers nært beslægtet. Om man kan lide den, er naturligvis en smagsag. Men at kalde den det glade vanvid svingende mellem meningsløshed og tåbelighed er en påstand, som den før citerede Vanda Davarin, måske burde have været mere varsom, mere fremsætte. Har hun ret? Det må komme an på en prøve. Når Vince i interviewet kaldte forsidebilledet for Frank Zappas, må det forstås som hans idéforslag. Maleren hedder Ed Beardsley. Kigger man lidt nærmere på billedet,
ses i forgrunden en korpulent herre i jakkesæt, med et glas øl i hånden og et skævt smil under overskægget. Bag ham er et bord, hvorpå der står en dessert. Ved siden af bordet står en kvinde med et udtryksløst ansigt og løfter op i sin lovkorte kjole. I det fjerne står der en ladelignende bygning. Længst tilbage i billedet kører der nogle biler. Der er således adskillige lag i billedet, der kan give en fornemmelse af en bevægelse, som var bilerne, bygningen, kvinden, kagen og manden et og samme, som kommer nærmere. Eller de kan betragtes som fem instanser ved en hemmelig indbyrdes forbindelse. Umiddelbart har man en fornemmelse af, at der eksisterer en eller anden historie imellem de to mennesker, manden og kvinden. Og en lang række forestillinger om denne histories art er mulig. Er hun ensomt og forsømt af manden, der vender ryggen til hende? Eller er hun en misbrugt sexslave? Er dette den virkelige forbindelse mellem hendes løften op i kjolen og hans smørrede grin? Har han lige givet hende et dyt, og derefter vendt sig ligegyldigt bort fra hende, så var hun blot en brugsgenstand for at hellige sig sin øl? Eller er han den klichéagtige foran fjernsynet type, der slet ikke har blik for hende? Mange tolkninger er mulige. Hvordan forholder det sig med bygningen bag dem? Bilerne. Billedet, der ved første øjekast synes rent og nøgent, rummer en mangfoldighed af signaler, der efterhånden, som man kigger sig ind i det, virker mere og mere forvirrende, til sidst næsten berusende. Så vidt jeg har kunnet efterspore, var det billede af Salvador Dalí, som Alice Cooper oprindeligt havde tænkt sig at bruge, Geopolitikus Child Watching the Birth of the New Man. Så vidt jeg har forstået, er det nye menneske Amerika, hvilket ville stemme overens med gruppens intention om at skildre det moderne USA. Men at Alice Cooper har oplevet Dalís univers som beslægtet med deres, er i sig selv en ledetråd og tolkningsnøgle til pladen. Hvad Vince præcist mente med, at det billede Zappa foreslog passede bedre, uddybede han ikke. Og der er således frit slag på tolkningshylderne. Derimod sagde han noget andet, som måske er værd at bide mærke i.
Vi prøver at tage de ting, vi har hørt andre gøre, og så vende dem på hovedet og ændre dem totalt. Vi har en teori om, at, ja, tag nu for eksempel blues. Hvorfor er der så mange, der spiller blues? Så nedtrykte kan alle da ikke være. Jeg synes i hvert fald, at det er deprimerende at høre på. Alt det her, min pige, er skrevet noget. Faktisk er jeg ligeglad, om din pige er skrevet. Jeg vil hellere høre om det, der gør dig glad. Det, der glæder os, er grundlaget for fællesskab. Vi er trætte af det andet. Vi protesterer simpelthen imod blues. Med undtagelse af nogle ganske få bluesfolk, som er de sande bluesfolk. Neil tilføjede. Lige meget hvad du foretager dig. Hvis du lever det, så er det dig. Det er derfor, der er nogle bluesfolk, vi kan sige god for, og virkelig er betaget af. Der er intet falsk ved det. Det er ægte. Det sker, nogen spørger os, om det vi gør bare er et stort spil. Men det er det ikke. Det er sådan, vi er. Vi rejser fra by til by, og det går hurtigt. Ligesom tingene ændrer sig hurtigt. Derfor er det den måde, vi laver musik på. Det er vores inspirationskilde. Dengang vi begyndte, spillede vi rock and roll. Ja, endog blues. Og det var med til at ændre os. Vi fandt ud af, at folk, der spiller blues, lever blues. Men det gør vi ikke. Af blues lærte vi, at man skal være, hvad man er. Derfor har vi dyb agtelse for det. Men vi er, som vi er. Efter de foregående udtalelser om vold og kaos, kan det forundre, at Vince taler om glæden. Men den vold og kaos, han beskrev, var den fælles forudsætning. Åbenbart mener han, at ved at erkende det, som ligger nede i sindets dyb, se det åbent i øjnene, er der også en udvej af det destruktive. En vej til at finde en fælles forudsætning baseret på glæde. Dette kunne pege i retning af, at pladens titel skal forstås som noget dejligt til dig. Men i betragtning af, at gruppen på dette tidspunkt yndede at være stærkt sminkede og optræde i dametøj, kunne det måske også være en halvt spøgefuld hentydning til gruppen selv. Her har du skønhederne. Hvad i øvrigt angår den stærkt drag-orienterede fremtoning på dette tidspunkt, hævder adskillige kilder, at det faktisk var pigerne omkring bandet, der gik amok. At Cindy og Christine på det nærmeste brugte gruppen som påklædningsdukker. Nogle bemærkninger fra rockjournalisten Brian Nilsson kan i denne sammenhæng være værd at hæfte sig ved.
Da Alice Cooper lavede Pretty's for You, mente de selv, at det var publikumsvenligt og let tilgængeligt. De kunne ikke forstå, at mange havde et problem med den musik. De tog det, de gjorde, yderst alvorligt og var fortørnede over, at Zappa ville gøre dem til et klovneband og have dem til at skifte navn til Alice Cookies. Mange år senere fortalte Wins. En hel uge i træk mødte vi op hver dag i studiet og spillede numrene igennem 5-6 gange, mens Frank og Herbie Cohen arbejdede i kontrolrummet. Netop som vi mente, at vi var klar til at gå til den og begynde at eksperimentere med studiets muligheder, siger Frank pludselig, at vi er færdige. Vi sagde, at der var en masse ting, som ikke var i orden. Frank svarede, at det blev ordnet i mixet, som var klar om et par uger. Der gik flere måneder, før vi hørte de optagelser igen. Gruppen synes at have følt sig krænket over den behandling, de fik af Zappa. Netop fordi de havde en idé med det, de gjorde, mente noget med det, og altså således ikke gerådet i fuldstændig vanvid meningsløshed og tåbelighed. Tværtom synes de at have taget hele projektet meget, meget alvorligt. Hvad der også fremgik af interviewet fra umiddelbart efter pladens udgivelse. Visse fortolkere mener dog at kunne spore masser af løsluppen humor i og omkring dette projekt. Således skriver en anmelder med det maleriske pseudonym The Handsome Buck. Hvis du kan lide sjove pladeomslag og bizarre sangtitler, kommer du til at elske denne plade. Hvem andre end verdens mest humorforladte mennesker kan andet end elske titler som Earwigs to Eternity, Sing Low Sweet Cheerio, 10 Minutes Before the Worm og No Longer Umpire. Og omslaget er jeg særlig indtaget i. Det viser en fedeladen forretningsmand, der grøntende lusker omkring en ung pige, der viser ham sine trusser. Samstemmende skriver Wally Gator. Her er kun et ganske lille strejf af gruppens senere optagethed af makabre detaljer. Der er langt mere fokus på ironiske ordspil og gør en lytteren tummelumsk. De fleste af numrene er ikke andet end pjankede spøgefuldheder, der med en indforstået blinken sender en kærlig hilsen fra gruppen til lytteren. For Handsome Buck og Wally Gator er pladen således at regne for en stor vittighed. Det er den derimod næppe for Dr. Nerve, som skriver: det er tydeligt at høre, at der ligger mange timer samspil bag disse numre, som gradvis har taget form i det kreative fællesskab, så der derved er opstået en stil, som er usædvanligt stærk, dybt personlig og aldeles kompromisløs. På den endelige udgave af Pretty's for You er Alice Cooper selv anført som producer. Man mener dog, at de reelle producere var de to lydteknikere
Ian Underwood og Herb Cohen. Efter de mislykkede Sabbath Sessions skulle de endelige indspilninger efter sigende have været lavet på blot 2 dage. Men som vi i det foregående har set, hersker der en del uklarhed om pladens tilblivelse. Alle numrene er skrevet af kvintetten i fællesskab. Og formodentlig har Dr. Nerve ret i sin formodning om, at de er vokset frem gennem en længere proces, som et produkt af improviseret samspil. Værd at hæfte sig ved er, at Dennis Dunaway hævder, at det er hans yndlings Alice Cooper-plade. Så i det mindste en af Cooperne kan fuldt ud stå inde for den. Modsat har Vince siden trukket på smilebåndet over, at de tog det hele så frygteligt alvorligt og var så overbeviste om at komme med noget nær en åbenbaring til alverden. Ed Beardsley, der malede omslagsbilledet, har fortalt, at Pretty's for You faktisk er titlen på billedet. Og er det ene af 2 malerier, han havde lavet som gaver til Frank Zappa. Pladen skulle således være opkaldt efter billedet. Ifølge Ed Beardsley er ideen bag billedet at vise en gammel mands drømme og fortrydelser lige før sin død. Billedet skulle være inspireret af en kendt filminstruktørs begravelse, som der blev vist billeder fra i et blad. Endvidere forekom et portrætfoto af instruktøren. Der var noget ved hans udseende, der tiltalte Beardsley, og derfor ville han prøve at forestille sig hans tanker ved sin egen begravelse. Beardsley sagde videre: døden er vores fælles skæbne, og derfor det øjeblik, som gør os til mennesker. I døden bliver livet til virkelighed, hvor absurd det end kan virke, at vi er født bare for at dø. Det ligger lige for at komme til at tænke på Steppeulven i Det Magiske Teater, da han går ind i det rum, der hedder Alle Kvinder Tilhører Dig, og oplever en alternativ version af sin livshistorie, hvor han uden sky forbehold griber og udnytter sine muligheder. Netop i sidste halvdel af 60'erne var der en fornyet interesse for Hermann Hesses berømte roman, altså Steppeulven. Og rent faktisk var det den såvel amerikanske Steppenwolf, som danske Steppeulvene tog deres navn efter. I betragtning af den omfattende hessedyrkelse i denne periode, er det ikke utænkeligt, at Alice Cooper, eller i det mindste nogen af dem, havde læst Steppeulven. Om en intellektuel som Ed Beardsley, må man næsten tage det forgivet. Betragter man billedet på den måde, bliver det med ét helt anderledes. Alle de mange lag i billedet bliver til tanker hos manden i forgrunden, der i glimt opfanger hans livshistorie. Var han det, han levede? Levede han det, han var? Altså helt i overensstemmelse med ytringerne i interviewet. Da må titlen forstås som dejlige ting til dig. Og de dejlige ting er selve livet. Det, man møder på sin vej. Det, man kan få ud af livet. Hvis Brian Nilsson har ret i, at Alice Cooper ikke selv mente,
det var en mærkelig plade. Og i øvrigt tog projektet dybt alvorligt. Må de også have ment, at de med denne plade skænkede verden en dejlig ting. Det er uvist, om Alice Cooper ville have kaldt pladen Geopolitikus Child Watching the Birth of the New Man, hvis de havde brugt Dalí-billedet. Jeg har ikke kunne opspore en oprindelig arbejdstitel til albumet. Men frem for at bruge en fødsel som en ballage, er det endelige valg faldet på en begravelse. Det er i grunden ret tankevækkende. En anmelder, der kalder sig Seventh Floor, har omtalt Pretty for You på følgende måde. Inden jeg går nærmere ind på at tale om numrene, hvor jeg for en ordens skyld slår fast, at dette absolut ikke lyder som det kendte og elskede Alice Cooper. På denne plade lyder gruppen, som de aldrig siden ville komme til at lyde. Det er en blanding af Beatles i deres senere år og Cream med nogle få elementer af det, Alice Cooper siden skulle lave. De sparker pladen i gang med det forrygende instrumentalnummer Titanic Overture. Normalt ville man ikke forbinde Alice Cooper med instrumentalnumre, men den her klarer de rigtig godt. Så følger 10 Minutes Before the Worm. Mange af pladens titler giver ikke særlig meget mening. Det er en fængende sag om en utrolig kort. Havde den været en anelse længere, ville den være helt perfekt. Det tredje nummer, Sing Low Sweet Cheerio, er et af pladens længere numre. Faktisk varer den næsten 6 minutter. Og deri ligger netop den styrke, da tiden er udnyttet ideelt. Den mundharpe kan man ikke andet end elske. Videre går det med Judy Mueller, som er en mellemtempo-rocker, drevet frem af klaveret. Dette nummer forener et virvar af forskellige rockstile, som gør den spændende, mangefacetteret og ypperlig. Det femte nummer, Living, er en hurtiggående 60'er-rocker, der minder en del om Beatles' Dr. Robert fra Revolver. Jeg tror nok, at det er mit favoritnummer på pladen. Og jeg kunne sagtens forestille mig, at Beatles havde spillet den omkring 1966. Feels of Regret er derimod noget mere heavy-agtig. Det er et af pladens udpræget Cream-lignende numre. Men No Longer Umpire spørger mig ikke, hvordan de fandt på den titel. Af gruppen tilbage i samme boldgade som Judy Mueller. Dette element af gentagelse er snedigt raffinement. Det næste nummer er Liberty Ball, som af uvisse årsager er indspillet live. Det er en tidstypisk 60'er rocker med fine spillepræstationer. BB on Mars. Endnu en vanvittig titel følger. Tvillingegitarspillet, der indleder nummeret, styrer for vildt. Gennem hele nummeret sjæler gitaren billedet. Reflected er det samme nummer, som gruppen senere ombearbejdede til Elected og fik et hit med på Billion Dollar Babies fra 1973. Denne version er tungere og mindre poppet end den senere udgave, hvilket alt i alt betyder, at det er en langt bedre sang, man får her, end den senere Elected. Hvorfor behandlede de den sådan sidenhen? Man skal da ikke reparere noget, som ikke er i uorden. Applebush følger. Det er en bluesagtig rocker, som minder en del om de ting, Jethro Tull lavede på deres første plade, This Was, fra 1968. Spændende. Selv vokalen minder faktisk om Ian Anderson.
De semi-psykedeliske hårdrockere og Earwigs to Eternity og Changing Arranging lukker ballet og gør det fuldstændig forrygende. Alt i alt er det en fantastisk plade, også selvom den overhovedet ikke lyder som det senere Alice Cooper. Begejstringen er udtalt, men måske en anelse overfladisk. For eksempel hans forundring over adskillige af sangtitlerne. Det er tydeligt, at han har hørt noget musik, han syntes var fedt, men derimod ikke gjort noget videre for at trænge dybere ned deri. Men når han kan lide pladen, når han med sin begejstring viser, at han hører den som det glade budskab, gruppen netop mente den som, har han så i virkeligheden ikke forstået mere end mange indtrængende analyser. Hvis hele ideen kan skæres ned til, at livet er, hvad man får ud af det, og at det er, hvad pladen udtrykker, gennem udstrakt flørten med alle de ting, heriblandt også mange uheldige ting, som præger det moderne menneskes hverdag, som et dybest set positivt udsagn om, hvad der kan glæde, begejstre, fængsle og derved give et interessegrundlag at mødes på, så er den umiddelbare begejstring, ubesmittet af intellektualiseringer, vil netop at have forstået pladen dybest. Eller hvad? Hvad angår de to krønikeskrivere, vi tidligere har kigget på, hævder Alex Wheeler. De udgav deres første plade, Pretty's for You, i 1969. På det tidspunkt stod Iggy's band tusinder af kilometer borte og skrålede I Wanna Be Your Dog og 1969. Alice Cooper spillede sange som Earwigs to Eternity og Changing Arranging, der var langt mere hårdslående og ligger betydeligt nærmere Stux' Funhouse-periode. Pretty's rummede også nogle sange, som ikke rigtig gav nogen mening for det almindelige publikum og kun varede omkring et minuts tid. Disse korte numre, så som BB on March, og No Longer Umpire blev spillet i et efter datidens standard hæsblæste tempo, som havde brætte rytmeskift. De var ganske usædvanlige på det tidspunkt, hvor de blev udgivet. Men netop den måde at lave sange skulle blive punkens ideal omkring 10 år senere. Hos Stephen Thomas Erlewine nævnes det blot, at Alice Cooper i 1969 udgav deres første plade, Pretty's for You, uden at der føjes nogen kommentarer til. Det kunne tolkes i den retning, at han ikke opfatter pladen som særlig vigtig, men blot som et foreløbigt skridt hen imod det, der siden skete. De modsætninger, der i udlægningerne af pladen skuer mod hinanden, lader sig i vid udstrækning genfinde i pladen selv.